Ja, herinde i det store lokale på Ådals Privatskole, der er der ved at være en vis spænding, fordi at det, der foregår nu, det er, at børnene de får lov at smage på julekonfekten, og det er jo lækkert til at ud til. Og det kan også være, at vi kan få lov til at smage, og det passer jo perfekt, fordi vi er faktisk ved at være færdige for i dag med den her udsendelse. Det er vi, og vi er jo også færdige med det her afsnit med vores julehistorie med en juledrøm. Det bliver vi også lige færdige med. Men historien, den fortsætter jo, og den kommer vi tilbage til i vores udsendelse på næste mandag, hvor vi skal høre, hvordan det går med landsbylæreren, når han møder snefyrsten. Og vi sender ned fra Vejle Å Kirke. Ja, og der skal vi blandt andet høre om juleevangeliet. Vi skal høre om budskabet i juleevangeliet. Det snakker vi med sognepræst Kirsten Rod Salomonsen om. Vi skal se vores køkken, som skal lave juleandesteg næste gang. Ja, det skal vi. Og egentlig så skal vi jo altså til at slutte nu. Det kan være, at vi kan slutte med at smage på konfekten her. Ja, men apropos smage, så kan vi jo lige fortælle vores seere, at alle opskrifter på det mad, som vi laver i de her udsendelser, det kan I finde inde på Tekst.tv. Og i øvrigt, så kan I jo se udsendelsen igen på Tastselv.tv. Så lad os gå hen og smage på konfekten. Det kunne være spændende. Men inden vi gør det, så skal vi måske lige sige farvel og tak for den gang. Tak, og på gensyn næste mandag.